Yes, det er et det er Foggy Mountain Roll over de der to klange. Så heroppefra, der starter det forfra. Så det er det samme som dernede. Se hvad? Nej. Til at starte med så. Og rollet, det siger. Nej, undskyld. Siger. Det implementerer man så, når man spiller de der to klange der. Man siger. Thank you.
Thank you.